Godmorgen. Godmorgen. 8, 9, 10. Vi synes her på stedet, at det er meget vigtigt, at eleverne er i god fysisk form. Og det har forskellige årsager, men vores filosofi er, at jo bedre fysisk form man er i, jo bedre klarer man også andre problemer her i tilværelsen. Og eleverne, når de kommer herfra, skal ud i et erhverv, som stiller meget store krav til dem. Både fysisk, men bestemt også psykisk. Oh, shadow, I long to hear you. Kogbæk Søfarskole har jo en ideel placering her ved Svendborgsund. Dels fordi, at som søfarskole er det jo vigtigt, at vi ligger nær ved vandet, og vi kan jo ikke ligge bedre, end vi gør. Vi har kun de her 50 meter ned til vandet, og alle vores aktiviteter, som foregår på vandet, kræver altså ikke en lang transportvej. Vi lægger stor vægt på træning af elevernes karaktermæssige egenskaber, fordi at de unge mennesker her jo i en relativt ung alder skal ud og bestride stillinger, som kræver, at de for det første har en stærk karakter, for det andet er meget ansvarsbevidste. De skal ud og tage nogle beslutninger, som får vidtgående konsekvenser for andre. Først og fremmest selvfølgelig meget store værdier, men i høj grad også for menneskelivet. Vi bringer dem ud i nærheden af deres grænser ved i vores daglige arbejde her på stedet at stille nogle store krav til dem. Det vil sige krav, som nok ligger ud over det, som de har været vant til, der hvor de kommer fra. Det vil sige tidligt op om morgenen, ud af køjen med det samme, en meget lang arbejdsdag, krav om, at de skal passe deres lektier. De har virkelig mange lektier for. De kan ikke klare dem bare sådan ved at kigge i en bog i ny og næ. De må også bruge nogle af deres weekender. Ja. Jeg har lige lidt. Kenneth? Ja. Hvor? Kan det passe, du kom 6 minutter for sent på vagt? Her til middag? Ja. Nå, hvordan fanden kan det lade sig gøre? Det ved jeg ikke. Stop. Okay. Det er simpelthen nødt til at takle det der med at komme til tiden, for det er drønirriterende for dem, der skal afløses, at folk ikke kommer. Og så er der Søren. Du har en rundering på 16 minutter. Det er 2 minutter for det. Så du må have benene på nakken. Så er du lige forkommet til at vare de 18 minutter, som er minimum. Det kan sagtens lade sig gøre. Så er der morgenrengøring, og 7:30 er der skaftning. Skål, som jeg har bare skål. Vi mener for det første, at rent pædagogisk er meget bedre, at de skal gøre rent selv, fordi så tænker de sig også mere om, når de sviner til. Der er kun dem selv til at gøre rent. Det er den ene ting. Den anden ting, det er jo, at de skal ud i et erhverv, hvor de skal holde rent omkring sig, hvor man forventer, at de selv kan gøre rent. De skal ud i en stilling, om ikke ret mange år, af de ledere, hvor de har ansvar for, at skibene og rummene i skibene er rengjorte. Værsgo. Tak. Vi prøver på alle måder på Kogbæk Søfarskole at indskærpe eleverne, at det at have en god opførsel, det at have et gode manerer, at det er virkelig til fordel for dem selv i deres fremtidige liv. Vi har ingen ønsker om at ensrette dem. Det er klart, at vi har mange funktioner her på stedet, som ligesom kan tyde på, at det er en ensretning, men vi mener bestemt ikke, at vi på nogen måde ønsker ikke at ensrette eleverne. Det er helt klart, at de skal have lov til at udvikle de personlige egenskaber, som de har.
Kok ved Søfartsskolen den 11.8.1992. Ja, så kom den dag, hvor jeg skulle være vagtchef, og det var jo ikke lige det, jeg var mest begejstret for. Men det skulle jo overstås. Om morgenen, hvor jeg overtog vagten, satte jeg de andre elever i gang med rengøring, og det gik jo meget godt. Da vi var færdige der, og var der morgenskafning, og det gik jo også meget godt, helt uden problemer. Derefter var der flagmønstring, og der ventede jeg ingen problemer, men de var der alligevel. På grund af flaggasten havde problemer med flaget. Der fik jeg nerver på, men jeg erfarede bagefter til min store glæde, at det slet ikke var mig, der havde gjort noget forkert, men at det faktisk var flaggasterne selv, der lavede problemerne. Dagen fortsatte uden problemer, lige indtil aften. Hold på. Årene. Overalt. Ro væk. 1. Følg slagåren. 1. Samarbejde fremmes jo i allerhøjeste grad, hvis man er ude og sejle i mindre fartøjer. Vi kan bare tage eksemplet med vores travaljer. Det er store rofartøjer, hvor der er 12 elever, der ror. Det at lære at ro er ikke særlig vigtigt set ud fra et sømandsmæssigt synspunkt i dag, men vi har bibeholdt roningen, fordi der i roningen dels ligger en god fysisk træning, men i allerhøjeste grad også ligger noget samarbejdsmæssigt. Her fornemmer man jo for første gang, når de virkelig kommer på sådan en skole som den her, hvad det vil sige, at man arbejder sammen, og at man er nødt til at lytte til en ordre, for hvis man ikke gør det, så bliver det simpelthen kaos. Vi uddanner eleverne her på skolen til at blive gode sømænd, med det formål, at de senere hen skal blive gode styrmænd, gode maskinmestre i skib. Rikkeværkstedet på skolen er det sted, hvor eleverne lærer at arbejde med det, vi kan kalde de traditionelle sømandsmæssige ting. Det er jo sådan, at det stadigvæk, selvom vi er inde i en moderne tidsalder, at der stadigvæk er brug for, at man kan disse traditionelle sømandsmæssige ting. Eleverne på stedet her har ikke meget fritid. Der er flere årsager til det. Det vigtigste, det er, at vi mener, at de er kommet hernede og skal have et koncentreret kursus på 5 måneder, og det er vigtigt, at vi kan nå så meget som muligt. Den anden grund, det er også, at de har valgt et erhverv, hvor at ens fritid helt klart bliver beskåret temmelig kraftigt. Og derfor mener vi, at det er vigtigt, at de allerede nu ligesom gør sig klart, at sådan er det, og at man ligesom kan afprøve sig selv, om man kan leve med, at ens fritid er beskåret. Vi har nogle skrappe regler med hensyn til det at være præcis. Og specielt har vi jo en regel, der siger, at hvis en elev har været på landlov, det kalder vi det her på stedet, når man går i byen, og kommer for sent hjem, så koster det en time af landloven næste uge for hver minut, de kommer for sent. Vi synes, at det er en god ting at lære at danse. For vi skal hele tiden tænke på, at det giver et afbræk i det daglige rum, i det der jo kommer en 20-30 piger fra Svendborg en gang om ugen herude og danser med eleverne.